Hvis vi kigger ud af vinduet, så på den anden side, der ligger også et Art Nouveau-hus med allegoriske figurer, fortællinger. Lidt nede ad gaden hed lige herhenne, der ligger Kulturministeriet, en afdeling af Kulturministeriet. Der ligger en engelsk boghandel lige på hjørnet der. Og lige herover for Kulturministeriet, der ligger jo så restaurant Fylde Mølle. Går vi den vej ned der, så kommer vi jo ned til Gutenberg.